disk time. We are all interested in the future, for that is where you and I are going to spend the rest of our lives. Efter de seneste måneders afsløring af efterretningstjenesternes massive overvågning af den globale nettrafik, står spørgsmålene i kø, ikke mindst her i Danmark. Derfor prøver vi i dag at skabe en form for overblik over situationen og konsekvenserne, forsøge at svare på de spørgsmål, som kan besvares, og sørge for at sætte fokus på de spørgsmål, ingen kan eller vil svare på, endnu i hvert fald. Hvilke data indsamler NSA og deres partner, hvad gør de med dem, og hvad betyder det for os? Også her i Danmark, vores virksomheder, myndigheder og borgere. Og så forsøger vi også at give lidt input til, hvad man selv kan gøre for at forhindre eller begrænse overvågningen. Og er der overhovedet noget, der er sikkert, som man kan gøre? Alt sammen sker det med et ekspertpanel og vores helt egen kryptoskole her i et studie i DR-byen, hvor vi i dagens anledning har inviteret et publikum, som man måske kan høre i baggrunden, og så skal jeg også sige, at udsendelsen her er et samarbejde med Avisen Information, som hele ugen har haft artikler om netovervågningen herhjemme. Men lige nu er det bag mikrofonerne Henrik Molke, og jeg hedder Anders Høgh Nissen. Velkommen til. Da den nye iPhone 5S blev præsenteret på Apples pressemøde her i Californien forleden, der havde den, som rygterne allerede havde afsløret, indbygget en fingeraftrykslæser. Og på den ene side, så giver det jo løfter om nemmere og bedre beskyttelse af de tonsvis af personlige data, som ligger på vores mobiltelefoner. Tænk bare på dagens nyhed om de danske netbankers problemer med apps og sikkerheden deri. På den anden side, så fik det mange til med sommerens afsløringer om overvågning en mente at spekulere på, om det i virkeligheden bare var en smart måde for NSA at sørge for at få indsamlet millioner af fingeraftryk fra iPhone-brugere i hele verden. Edward Snowdens oprindelige afsløringer og de efterfølgende måneders nye oplysninger har skabt en verden, hvor alle nu kan gå og være paranoid over, hvem der har adgang til ens data, hvor meget de kan indsamle og hvad de vil bruge det til, og nu er det ikke længere bare Google og Facebook og Amazon og Twitter og Apple og Microsoft og alle de andre, men også efterretningstjenesterne. Blandt andet i øvrigt gennem Facebook og Apple og Microsoft og alle de andre. Måske har vi hele tiden skulle stille os selv de her spørgsmål. Måske har vi hele tiden skulle være paranoid. Nu er der i hvert fald ikke så mange undskyldninger længere, hvad reaktionerne på den nye iPhone også viser. Spørgsmål om aflytning, overvågning, dataindsamling osv. er bare blevet en langt større del af vores snak om teknologi og tjenester her i løbet af sommeren. Ikke desto mindre så er det lidt af en udfordring at finde hoved og hale i det hele og afgøre præcis, hvor paranoid man egentlig skal være. Og til at hjælpe os med at forsøge at skabe klarhed, også om de ting, vi ikke ved, har vi et panel af eksperter i studiet. Jeg præsenterer lige kort Hans-Jørgen Bonniksen, tidligere PET. Henrik Molke fra Harddisken og Sebastian Gjerding fra Information skal hjælpe os med at få lidt overblik. Vi har Henning Mortensen, der er chefkonsulent i Dansk Industri. Og så har vi Jakob Viller, der er direktør i telebranchen. Det var også den rigtige titel, og lad os lige give panelet en hånd. Og Henrik Molke, hvis du og Sebastian ellers er klar, så synes jeg, vi skal starte med at forsøge at give lidt baggrund og rise en kronologi op, fordi selvom mange af de her afsløringer er kommet hen af sommeren og måske er nyt for mange, så er det jo noget, der bygger ovenpå en lang, lang udvikling. Ja, og vi har simpelthen forsøgt på 5 minutter at give jer et overblik over, hvad der er sket. Men inden vi går frem til det tidspunkt, hvor Edward Snowden kom ind i billedet, skal vi faktisk lige tilbage i tiden til. Til 1946, hvor USA, Storbritannien, Canada, Australien og New Zealand indgår en hemmelig traktat om udveksling af efterretninger, den såkaldte UK-USA-aftale. Og de 5 lande bliver senere kaldt for de 5 øjne, og NSA er første part i spidsen for det her samarbejde. I 1954 tilslutter Danmark så aftalen som tredje part, og i 1990'erne udvider Danmark sin aflytningskapacitet som del af Echelon. Ifølge den britiske journalist Duncan Campbell bliver mobil- og internetdata også del af samarbejdet. Og så kort efter 11. september, der mødes den daværende NSA-chef Michael Hayden med europæiske efterretningschefer. Og Danmark deltager i det her møde, og emnet er terrortruslen. Der tages ingen noter, for det er mellem venner, som Hayden udtrykker det. I 2009 kommer en paragraf i forsvarsloven i søgelyset. Den gør overvågning uden retskendelse mulig, hvis Danmark er i krig eller andre ekstraordinære forhold, som der står.
Daværende forsvarsminister Søren Gade fra Venstre vil ikke svare på, om paragrafen bliver brugt, og det vil Nick Hækkerup heller ikke, da han bliver spurgt i 2012. Den 6. juni 2013 afslører Guardian så, at NSA indsamler oplysninger om millioner af amerikaneres telefonsamtaler. Og dagen efter publicerer avisen så en række lækkede PowerPoint, som viser, at Google, Facebook og Microsoft de giver efterretningstjenesten direkte adgang til brugernes kommunikation. Og med nøje valgte ord, så nægter de her teknologivirksomheder så, at NSA har direkte adgang, men de nægter ikke, at der er et samarbejde. Samme dag, den 7. juni, kommer turen til det britiske svar på NSA GCHQ, som også har adgang til de her PRISM-data. Og to dage senere lægges dokumenter om et værktøj, der viser, hvilke data der indsamles, i hvilke mængder og fra hvilke myndigheder. Og nu er det jo radio det her, så I kan ikke se det billede, jeg klikker på her nu. Men det her det er sådan et heatmap, man ser over de forskellige lande i verden. Og der kan man se, og det er fra marts i år, der kan man for eksempel se, at Danmark er en kølig mørkegrøn, mens for eksempel Iran og Pakistan er brandrøde. Den 9. juni, der står Edward Snowden så frem i et videointerview og fortæller, at han er manden bag de her NSA-læk. Han begrunder sin handling med, at NSA er blevet for magtfuldt og aflytter alle, og altså ikke bare udvalgte mål eller grupper. Han beskriver også, hvordan han som NSA-analytiker kunne aflytte, og jeg citerer, enhver overalt, fra din revisor til en federaldommer eller endda præsidenten. Citat slut. Den 21. juni i år kommer der et nyt læk, der dokumenterer, hvordan britterne opsnapper og analyserer de voldsomme mængder rå data, som rejser gennem de optiske søkabler, der forbinder Europa og USA. Og det gælder også det kabel, der forbinder Danmark og Norden med USA, det hedder TAT-14. Den 2. juli, to uger senere, afslører tyske medier, at den tyske efterretningstjeneste aflytter verdens største internetknudepunkt i Frankfurt, og det er også et af de steder, hvor dansk internet rigtig meget flyder igennem. Tyskland er ligesom Danmark tredje part i den her aftale og deler efterretninger med NSA. Den 31. juli afsløres X-Keyscore, og det er et stykke software, der gør det muligt at søge på et tværs af databaser ud fra f.eks. et telefonnummer, en e-mailadresse eller et Facebook-ID. Når analytikeren så først har sandsynliggjort, at der er tale om ikke-amerikanske mål, det gør han ved at klikke et par kasser og et drop-down-menuer, så giver værktøjet altså adgang til private e-mails, chats og Facebook-beskeder. Den 1. august kommer det så frem, at NSA har betalt GCHQ i Storbritannien mere end 100 millioner pund for samarbejdet. Og 12. august afslører Spiegel i Tyskland, at NSA har en base, hvor de opererer i Griesheim nær Frankfurt. Det afslører samtidig, at NSA spionerer mod tyske mål, som har høj prioritet modsat Danmark. Den 5. september der fortæller den britiske journalist Duncan Campbell så under en EU-høring, at den svenske efterretningstjeneste samarbejder med NSA og deler de efterretninger, de får ved at aflytte havkablerne i Østersøen, det vil sige Ruslands vigtigste internetrute. Så for Danmark betyder det her nu, at vi faktisk har dokumentation for en omfattende aflytning af internettrafik. Om vi kigger mod vest, hvor vi har britterne og amerikanerne, mod øst, hvor vi har FRA og svenskerne, eller mod syd, hvor vi har BND i Tyskland. Vi er med andre ord omringet. Og inden vi så fortsætter med den der gennemgang, Henrik Møjke, så har du over på i dit hjørne der af det store studie har besøg af Jens Holm, som er journalist praktikant på Computer World. Og Jens, du har visualiseret, hvordan forskellige efterretningstjenester kan få adgang til danskernes kommunikation på de mest kendte tjenester. Kan du sammen med Henrik Møjke lige forklare, hvad det er, lytterne ikke kan se, men hvad det er for et værktøj, du har lavet der? Jamen det, vi ser på skærmen her foran os, det er et verdenskort, og på det verdenskort, der er der indtegnet en masse små streger, der forbinder kontinenterne. Og det er simpelthen optiske søkabler, hvor den her internet den ligesom, går igennem. Og op over kortet her, hvor man ser det her kort her op over, der kan man se nogle forskellige kasser, man så kan klikke på. Der står Facebook, der står Google, der står iCloud, der står Skype, der står Dropbox. Kan du prøve at forklare, hvad der sker, når jeg for eksempel her klikker på Facebook? Jamen det, der sker, når du klikker på Facebook, så kommer der en blå linje fra Danmark over Storbritannien og så til USA. Og det viser, hvordan trafikken fra min internetforbindelse hjemme i Aarhus, den vandrer fra Aarhus over Storbritannien så til NSA til sidst, eller til USA. Ja, det er det. Og der kan man så se her, hvis jeg nu for eksempel klikker på Gmail, den bruger jeg jo for eksempel den tjeneste, og jeg så også, at Hans-Jørgen Bonniksen, som I skal høre om et øjeblik, sendte mig faktisk en e-mail fra Gmail. Hvad sker der, når man går på Gmail? Jamen det, der er lidt sjovt med Gmail, det er faktisk, at trafikken går fra Danmark til Sverige, og så går den tilbage til Danmark igen, og så til USA. Og det, du har skrevet her, det, der står her i appen, det er, at man så kan se, efter de her hop, der står nogle numre, som betegner, hvilke IP-adresser trafikken rejser igennem.
Disse efterretningstjenester kan se internettrafikken FE i Danmark, FAA i Sverige og NSA i USA. Ja, og det er jo simpelthen fordi, at potentielt så kan, altså vi ved det jo ikke endnu med FAA 100%, men potentielt så når trafikken rammer Sverige, så kan de jo så også tage trafikken lige så vel som NSA kan i USA. Man kan i hvert fald sige, at de har lov til det. Tak skal du have, Jens, for at du kom forbi. Ja, tak til Jens Holm, journalistpraktikant på Computer World. Henrik Molke og Sebastian Gjerding fra Information, I har mere i kronologien, som lige skal bringe os helt op til i dag. Ja, det har vi for den 6. september, der kommer det frem, at NSA har hidtil ukendte evner til at omgå gængse sikkerhedsteknologier og standarder. Og det viser, det er, at de har brugt store summer på systematisk at sikre sig adgang til at omgå eller knække en række måder, hvorpå man normalt ligesom sikrer sig mod overvågning på. Og det får sikkerhedsperter til at konkludere, at tilliden til nettets grundlæggende principper og protokoller er svækket. Og jeg citerer, hvis USA vil have adgang til din computer, så har de det, punktum. Og det er sikkerhedseksperten Bruce Schneier, der har sagt det, og han har simpelthen kigget på de her dokumenter. Ja, og sidst men ikke mindst her, den 9. september afslører Spiegel, som samarbejder med Laura Poitras, som er en af de her journalister, der har adgang til Edward Snowdens læk, at efterretningstjenesterne har adgang til forskellige mobiltelefoner, smartphones, altså BlackBerry, iPhone og Android-telefoner. Der er godt nok ikke dokumentation for, at det er en omfattende overvågning af de her telefoner, men de kan altså komme ind på dem. Og i forgårs kom det i øvrigt også frem, at Israel får adgang til selve rådata, der kommer fra de her indsamlinger fra NSA. Tak til jer for den kronologiske gennemgang. Om et øjeblik så får Hans-Jørgen Bonnichsen også lov til at give det store overblik på overvågningssagen. Men jeg skal lige huske at sige, hvad jeg helt glemte op i starten, at udover at vi har åbnet for spørgsmål fra salen herinde og de fremmødte publikum, så kan man også stille spørgsmål til os og til panelet her i løbet af udsendelsen. Og det er jo altså kun her fredag mellem 14 og 15, hvor vi sender live via Twitter. Og hvis man bruger hashtagget OBO.dk, altså oplysning til borgerne om overvågning.dk, så holder vi øje med Twitter, og så skal vi nok stille jer spørgsmål videre, hvis det kommer til at passe ind i sammenhængen. Altså hashtag OBO.dk for oplysning til borgerne om overvågning. Og så Hans-Jørgen Bonnichsen, du vil også med baggrund i din store erfaring give et overblik og din vurdering af, hvor vi er henne med den her overvågningsskandale, som nogen i hvert fald har valgt at kalde det. Værsgo. Jamen, jeg vil da starte med en afsløring. Jeg har aldrig nogensinde arbejdet i en efterretningstjeneste. Jeg har arbejdet i en kontraefterretningstjeneste. For det mærkelige ved det, selvom politiets efterretningstjeneste hedder efterretningstjeneste, så er det altså Danmarks nationale sikkerhedsmyndighed. Og det er så ensbetydende med, at de har faktisk pligten til at forebygge, modvirke og forhindre spionages skadelige virkning i forhold til Danmark. Og det er faktisk vigtigt at være opmærksom på. Det er en udbredt misforståelse, at vi i princippet udøver de discipliner, som for eksempel NSA, CIA, MI6 eller hvad de hedder. Vi er en kontraefterretningstjeneste. Så det er altså vores opgave at forhindre spionagen. Samtidig vil jeg også sige, så tror jeg, det er ordentligt vigtigt for diskussionen her, at præmisserne er krystalklare. Nemlig først og fremmest at fastslå, at stater for at opretholde deres eksistens, der er de altså tvunget til spionage. Og af denne grund, der overtræder stater bevidst et andet lands lov. Det andet, jeg også godt vil gøre opmærksom på, det er, at faktum i det her spil er, at USA jo ikke er alene i den her branche. De er selskab med en række andre lande, kan jeg forsikre jer for. Og slet ikke at forglemme Rusland og Kina, som er de mest aggressive. De mest aggressive, ikke mindst, når det drejer sig om industri, teknisk og videnskabelig spionage. Frankrig har en kæmpe ressource i det, de kalder deres store ører, som i allerhøjeste grad virker på nøjagtig samme måde som NSA, Bundesnachrichtendienst, på nøjagtig samme præmisser. Så det er i princippet forkert, at man udelukkende fokuserer på NSA. Jeg synes, at man skal brede optikken bredere ud. Det blev nævnt Echelon, og efter Echelon, der burde stå krystalklart for enhver, som bare interesserer sig for det område her, at i den her branche, der findes det altså ingen venner, der findes det kun samarbejdspartnere. Det findes ingen etik, det findes ingen moral. Man er forpligtet til at gå ud og bidrage, i hvert fald når man er CIA og NSA, bidrage til at medvirke til fremme af ens egen stats udenrigspolitik. Så enkelt er det. Og når de gør det, jamen, så arbejder de jo på fjendens territorium, og så arbejder de ulovligt set med vores øjne. Men der er så sandelig ikke i forhold til den opgave, de er placeret i. Så jeg vil sige, at i min optik, der er sommers diskussion om de her afsløringerne,
været ganske ejendommeligt. Efter min opfattelse er der faktisk været en pseudodiskussion. For det virkelige rystende og katastrofale, det var, at sikkerhedssystemerne i den ellers så store og hermetisk lukkede afdeling, der er garanten for USA's ydre sikkerhed, og dermed implicit også for vores sikkerhed, at den har været så svag, som tilfældet har været, og man har været i stand til at stjæle NSA's kronjuveler. Altså knap så overraskende var den næsten forventelige, at man nu igen hørte, som man gjorde op til Echelon, rasende europæiske politikere, også danske, som udtrykte fortørnelse og indignation over afsløringen. Og efter min opfattelse, så klinger det fuldstændig totalt hult, for det er jo de selvsamme politikere, som selvfølgelig er klar over, at vi i Danmark også spionerer, og selvfølgelig er vi klar over, at vi i terrorbekæmpelsen har haft gavn af NSA's massive indsamling. Og endnu værre, det tangerer faktisk det hykleriske, at det er de selvsamme politikere, der accepterer, at vi i Danmark har logningsbekendtgørelsen, som vi formentlig kommer til at høre mere om, som retter sig mod deres egen befolkning, brug af telefoni og internet, og netop den opsamling af metadata, som vi bebrejder USA. Så mit budskab, det er faktisk i dag, ikke mindst til vores politikere, erkend dog virkeligheden og hold op med det gøjleri. Det eneste værn mod spionage, det er faktisk bevidstheden om, at den eksisterer, såvel blandt venner som fjender, og at redskabet for at modvirke og forhindre, det er intelligent sikkerhed, som jeg forhåbentlig kommer til at høre mere om i løbet af eftermiddagen. Tak til dig, Hans-Jørgen Bonningsen, og lad os lige give ham og i øvrigt Henrik Molke og Sebastian Gjerding en hånd. Jeg kunne godt tænke mig lige at følge op på det spørgsmål. Når du nu siger, at afsløringen i virkeligheden, eller overraskelsen her i løbet af sommer, i virkeligheden er NSA's manglende sikkerhed og Snowdens mulighed for at tage de her dokumenter og skabe den her lækage, så vil jeg dog alligevel sige, at der nok er mange derude, der sidder og er blevet lidt overrasket alligevel over omfanget af den, hvad kan man sige, den elektroniske dataindsamling. Er der ikke sket et skifte, altså i forhold til den måde, man arbejder på? Og nu virker det på mig i hvert fald som lægmand i en eller anden grad, som om man totalt trawler, og så går man i gang med at kigge det efter det interessante senere. Og det er jo en anden måde at arbejde på, som også betyder, at langt flere oplysninger om sådan en som mig bliver indsamlet. Hvad er din vurdering af det? Jamen det er helt klart, at i gamle dage sagde man, at det med at finde nålen i høstakken, det kunne godt være en udfordring. Men i princippet efter 11.9., specielt efter 11.9., der gik min og sagde, jamen for at finde nålen, der er det faktisk nødvendigt at få en høstak. Og dermed åbner man op for det, som man har diskuteret i slutningen af 90'erne i USA i efterretningskredse, det man kalder boundless informant, altså fuldstændig totalt hæmningsløs indhentning, uden grænser af alle former for informationer. Og netop derigennem vil man være i stand til, når man taler om det her nye trusselsbillede, hvor jo ikke længere var en veldefineret trussel, men nu er det pludselig i den her jungle, man står over for en række giftige slanger, som man ikke rigtig kunne investere og få styr på, jamen så var det et eneste, som var nødvendigt. Det var at bygge høstakken så store som overhovedet muligt i håb om at finde nålen. Så selvfølgelig er det sket et markant skift, og ikke mindst efter 11.9. Henrik Molke, du havde lige et opfølgende spørgsmål også. Ja, men jeg gemmer det et øjeblik, så, fordi det går mere på det, du snakkede med politikerne for et øjeblik siden. Ja, det var egentlig også der, jeg synes, vi skulle over. Lige godt. At snakke om, du kaster jo i hvert fald ting efter dem, ja. Og kalder det gøjleri, hvis de siger, at de hævder, at de ikke ved noget, og de selv har været med til at give lov til den her overvågning. Henrik Molke, du havde et spørgsmål. Jamen, jeg har jo gået og gravet lidt i den her affære her siden juni måned, det er jo mit indtryk, at størstedelen af danske politikere ikke ved særlig meget mere, end vi gør, og faktisk hører de ting, de hører fra medierne, blandt andet fra det program, som I her i salen og lytterne er med til at høre nu. Så jeg kunne godt tænke mig at spørge, hvad kan politikerne gøre? Du har jo selv sagt, at de har været med til at indføre de her regler her. Hvis der er nogle politikere nu, der måske er bekymrede over det her, men ikke har lyst til at unødigt skræmme befolkningen, hvad kan de så stille op i dag, hvor det virker som om, at efterretningsvæsenet er blevet meget større og bredere i sit virke og målrettes mod alle, og ikke som før enkelte mål? Jamen først og fremmest er Gud erkendt, at vi lever i den virkelighed. Og dernæst kunne jeg sige, at det eneste modværende i forhold til det er ikke fuldstændig formålsløse diskussioner om hvad det er tilladeligt og utilladeligt. Det er fuldstændig vanvittigt. Det er også vanvittigt overhovedet at forestille sig, at man kan lægge et pres på USA, som gør, at de stopper det her. Nej, gå ind og sige, at det eneste foranstaltning, som kan modvirke det her, det er, at man implementerer en sund sikkerhedsfornuft, det jeg kalder intelligent sikkerhed, at man går ind selv også og forholder sig til for eksempel noget, som jo helt klart er et eksempel på, at man er bevidst om det. Hvis de ikke kender statsministeriets sikkerhedscirkulære, som jo i princippet netop er redskabet til at modvirke og forhindre også NSA's indflydelse
på at indhente hemmelige informationer i Danmark. Hvis de ikke alene kender det, jamen så er næsten sagt, så er det jo håbløst at påvirke, som vi også politikere. Men de er en gang imellem præget af, at, og det er måske hele diskussionen i Danmark, når vi taler om efterretningstjeneste. Vi er det eneste land i verden, som faktisk ikke har et uddannelsesforløb på universiteter, som hedder National Security and Intelligence. Det har vi ikke, og det medvirker altså faktisk til, at vi får en meget, meget ringe kvalificeret diskussion i Danmark, og som jo også påvirker vores politikere. Så implementere et nyt universitetskursus på statskundskab, som gør, at vi kan få deres viden opgraderet, og så nærmest få den til at forholde sig til virkeligheden. Og virkeligheden er jo faktisk bare at lytte til den opsummering, I har givet her nu. Kig på de gamle Echelon-rapporter. Der ligger en flere hundrede siders rapport fra EU, som fortæller alt det her, hvad der foregår. Melder du dig som underviser på det her kursus? Meget gerne. Ja. Vi sætter lige forløbig stopper for paneldebatten her, men meget apropos undervisning, så skal vi over til det element, som vi kalder kryptoskolen. Og for at lave for at hjælpe folk måske ikke med et stort universitetskursus i national sikkerhed og overvågning, så laver vi her et lille 3-minutters indføring i et af de værktøjer, man kan bruge også som privatborger, og vi følger det op med 2 kryptoskoleafsnit senere i udsendelsen. Som sikkerhedsekspert har vi Henrik Kramshøj, der er direktør i Solino Networks og sikkerhedsekspert, og han sidder sammen med Henrik Molke klar ved computeren for at fortælle os om Tor og VPN, hvis jeg ellers har forstået det rigtigt. Ja, måske skulle vi starte sådan lidt mere overordnet, fordi at vi sidder her med vores computer, og jeg har faktisk taget min egen både private og arbejdscomputer. Jeg er så heldig, at jeg har en, der klarer begge dele med herind. Sådan helt overordnet, alt det, der er sket her i sommer for en person som mig og for almindelige danske internetbrugere, hvad kan man gøre for at sikre sig mod de her omfattende overvågningstiltag? Jamen det første, det er jo, at man skal have noget vished for, at de trusler, man måske har tænkt lidt over, de er reelle. Og det er jo så det, der er sket med afsløringerne hen over sommeren. Vi ved, der er nogen, der lytter med. Vi ved, der er nogen, der kan dykke ned i vores data. Det havde vi en formodning om tidligere, men det er altså reelt en trussel nu. Du sidder jo til daglig og arbejder med netværk og sikkerhed. Det gør jeg jo ikke, jeg er jo journalist, men når jeg for eksempel bruger min computer, er det ofte noget med, at det er lidt besværligt det her med at sikre sig. Sådan helt lavest hængende frugter, hvad kan jeg gøre for at sikre mig mod, at nogen kan lytte med, når jeg bruger internettet og søger osv.? Jamen en af de første ting, man kan gøre, det er at implementere en 2-browser-strategi, hvor man simpelthen bruger 2 forskellige browsere til forskellige formål. Så man har sådan set populært sagt en til banken og en til Facebook. Og så kan man altså lave indstillingerne på de 2 browsere forskelligt, alt efter hvad man skal kunne i de 2. Ja, og det er jo faktisk noget, som jeg har praktiseret her. Jeg sidder her med Firefox Open. Det er den browser, jeg bruger til, når jeg skal logge ind og bruge Java, som jo er en sikkerhedskatastrofe, så vidt jeg forstår. Og i øvrigt andre ting, hvor jeg har brug for en vis tillid til, at det, jeg laver i min browser, er sikkert, mens at den anden browser fiser rundt i min Google Docs og Gmail og hvad jeg ellers laver på internettet, jeg ikke har lyst til at dele med jer andre. Men Henrik, hvis vi nu går ud over det her med at bruge 2 forskellige browser og gerne vil sikre sig lidt mere, men stadigvæk på sådan almindelig forbrugerniveau, er der så nogle ting, man kan gøre med de her browser, for at de bliver lidt sikrere? Jamen i de nye moderne browser, der er der en masse muligheder for udvidelser. Og nogle af de udvidelser gør, at man kan lukke for noget af det aktive indhold, der er på hjemmesider. Der er en masse tekst, som er statisk, men så bliver der udført en masse flash, og der bliver vist en masse reklamer. Og ved at installere forskellige udvidelser som NoScript og Adblocker, jamen så får man altså reelt en bedre sikkerhed. Fordi så vil ens browser ikke forbinde sig til en masse usikre servere over hele internettet, hvor man kan få malware. Så man simpelthen godkender de sider, man er på til daglig, men alle andre sider, der aktiverer man ikke det indhold. Og så er der jo det her med det her lille HTTPS, det lille S, der står efter, når man forbinder til et website, og den lille hængelås, man ser op i kassen. Der har jo været noget snak om det her med, at NSA i hvert fald har haft held til at omgås nogle af de her sikre forbindelser til websites. Er det noget, man skal tænke over, eller er det noget, man stadigvæk skal gøre brug af? Jamen et af problemerne i NSA-afsløringerne, det er jo, at de er gået til kilden i stedet for at bryde krypteringen. Så vi har altså nogle metoder, som for eksempel HTTPS, som vi i dag må formode er sikre. Og det betyder, at vi kan udvide dem til at bruge VPN-forbindelser, altså sende al vores trafik igennem. Og vi kan også udvide med det, vi kalder Tor, hvor man sender trafikken igennem mixnetværk hen over internettet, så man skjuler, hvor man er. Og på den måde, der får man altså lavet nogle sikre forbindelser hen over et usikkert netværk. Ja, og her til sidst, jeg har faktisk åbnet Tor-browseren, for den bruger jeg selv, når jeg skal lave noget, hvor jeg virkelig vil sikre mig mod, at der er nogen, der kan følge med. Hvis man nu er sådan helt hat og briller og sele og livrem og alt muligt andet, og gerne vil sikre sig optimalt, når man browser nettet, er der så en løsning ud over det? Jamen altså, at bruge rigtig VPN er jo muligheden, hvor alt trafik simpelthen bliver krypteret.
Altså det er det her med, at man bruger en anden computer, som man forbinder til først, inden man går ud på det store internet. Ja, det er noget, der er blevet meget populært, blandt andet når man har Netflix og andre regionsafhængige services, hvor man simpelthen laver en forbindelse til en server i et bestemt land, og så kommer ens internettrafik ud fra det land. Tak skal du have, Henrik Kramshøj, a.k.a. Kramse på Twitter. Vi vender tilbage til dig senere i udsendelsen. Ja, efter denne første omgang kryptoskole, så kan jeg sige, at du lytter til Harddisken på B1, hvor vi efter bedste evne forsøger på blot 57 minutter at skabe lidt klarhed over situationen efter en sommer med massevis af afsløringer om overvågning af vores nettrafik, vores mobiltelefoner, vores sociale tjenester og meget, meget mere. Og vi kaster os ud i en runde med de næste to levende billeder her i radioen i vores panel, nemlig Henning Mortensen fra Dansk Industri og Jakob Wilder fra Telebranchen. Og Henning Mortensen, jeg synes, vi skal lægge ud med dig. Vil du ikke give et billede af, hvordan Dansk Industri og Dansk Erhvervsliv forholder sig til det, man trods Hans-Jørgen Bonniksens ord for lægmand godt kan kalde afsløringer? Jo, det kan du tro. Vi prøver det i at kigge på nogle af de aktuelle trusler, som hele tiden bliver nævnt i medierne og gennem de forskellige netværk, vi har. Vi prøver at kigge på nogle af de nyere teknologier, der opstår, og se, kan der være huller i det. Og så prøver vi selvfølgelig også at kigge på det politiske, det juridiske på det her område. Og det er klart, at nogle af de trusler, vi ser, jamen, de er relateret til cyberaktivisme, cyberwar og ikke mindst spionage, som er temaet her i dag. Det er egentlig ikke nogen overraskelse for os, at den her spionage finder sted, fordi som Bonniksen allerede har sagt, altså efterretningstjenester i verden, de er jo etableret for at bedrive spionage, og det vil sige at gå ind og bryde andre landes lovgivning med henblik på at berige sig selv. Og vi har set omfattende dokumentation fra EU's side i forbindelse med Echelon-rapporten. Det giver naturligvis også anledning til bekymring hos os, at Snowden har fremlagt de her forskellige dokumenter, som han har. Men omvendt vil jeg sige, at man skal passe på, at man ikke spænder buen alt for hårdt. Og jeg synes måske, I spænder den lige hårdt nok i indledningen her ved programmet i dag. Fordi noget af den dokumentation, han har fremlagt, er jo på ingen måde verificeret. Altså, jeg mener, jeg kunne også sætte mig og lave nogle af de der powerpoints, han har fremlagt. Det ser ud som om, de er lavet i Østeuropa i 1995. Så jeg tror, det er vigtigt. Det er virkelig det, der sandsynliggør, at de stammer fra NSA, fordi det ligner noget, der er lavet i Østeuropa i 1995. Undskyld, det er ikke farverbrød, men ja. lad nu det ligge. I hvert fald så kan man sige, at det er ret centralt, at man kommer med en meget seriøs kildekritik, inden man går ud og anklager alle mulige parter for at være en del af det her spionagenetværk. Det er i hvert fald også noget, der er centralt for Dansk Industri, inden vi går ud og råber bål og brand til alle vores medlemmer i erhvervslivet og siger, nu skal I saftsuse med pas på den her eller den her teknologi eller den her leverandør. Men vi går ind stadigvæk og siger, at det her det kan give anledning til bekymring. Vi ved, at det finder sted. Vi ved, at mange lande har lavet lovgivninger rundt omkring. Det er ikke kun USA, det her. Der er rigtig mange lande, der har lavet lovgivning, der tillader deres efterretningstjenester at gå meget bredt til værks. Vi ved også, at der jo er lande rundt omkring i verden, Kina og Rusland, som slet ikke har lovgivning, og som i den grad bedriver spionage. Vi ved blandt andet, at de har været på besøg i en dansk industrisektor her i foråret, kineserne. Vi ved også, at de har været på besøg i Vækst- og Erhvervsministeriet, kineserne, og hente en række informationer. Så det giver anledning til bekymring. Vi siger til virksomheden, gå ud og lave nogle risikovurderinger og finde ud af, hvordan vil I beskytte jeres data over for den her spionagetrussel? Hvad for nogle data i virksomhederne er de absolut vigtigste, som I skal holde helt tæt ind til kroppen? Det vil typisk være de data, der har at gøre med jeres forretning, altså de næste produkter, I vil lave, forskningsresultater og den slags ting. Så går vi ind og kommer med nogle teknologianbefalinger og nogle politikanbefalinger, som bliver lidt mere i den måske nørdede ende. Og man kan koge det samme til, altså helt generelt, være meget forsigtig med og helst undgå måske i virkeligheden, og komme jeres allermest sensitive informationer på nettet, hvis det er det, jeres risikovurdering tilsiger jer.
Henning Mortensen, lige et par hurtige opfølgende spørgsmål, fordi på den ene side så siger du, at vi måske spænder buen for hårdt, og vi skal være kritiske også over for de afsløringer, Edward Snowden er kommet med herinde over sommeren. På den anden side så hælder du mere benzin på bålet ved at sige, at vi glemmer måske helt at tale om al den spionage, som foregår fra Rusland og Kina og alle mulige andre steder fra. Så på den ene side så lyder det som om, at man skal være mindre paranoid, og på den anden side måske endda mere, hvis det er der spionage kommer fra. Altså skal danske virksomheder og måske også derfor danske borgere være paranoide og bekymrede? De skal ikke være paranoide, det er igen at spænde buen for hårdt, men de skal være fornuftige, de skal lave den her risikovurdering, og så skal de kigge på, jamen hvad er det, jeg gerne vil holde for mig selv, og hvad er det for en risiko, jeg står overfor i forhold til de data, som jeg vælger at lægge ud. Så jeg maner i virkeligheden til igen kildekritik. Prøv at være en smule fornuftig i forhold til de her ting, i stedet for at bygge det på ting, hvor noget af det, Snowden har fremlægget, er verificeret af den amerikanske regering, og andet er det måske allerhøjst af løse rygter. Henrik Molke har lige et opfølgende spørgsmål også. Ja, altså jeg føler mig jo dybt såret på min ære som journalist, når du beklikker min kildekritik. Nej, men problemet med det her, det er jo i den her verden, at der jo ikke nogen dokumenter, der bare lige kommer ud til journalisterne, så man er jo nødt til at gætte en hel masse ud fra de få tydelige tegn, man har, og trods alt ting, der er sluppet ud via Snowden. Der er jo også journalister på de medier, som har fået adgang til dokumenterne, som har læst mere end det, der er publiceret. For eksempel nævner du det her angreb på danske virksomheder i en bestemt sektor, og også, det er jo nyt for mig for eksempel. Det virker som om, at der gås ret stille med dørene, når sådan noget her sker. Hvad kan vi så gøre, både som journalister, men også som offentlighed, om for at finde ud af mere og få en vis klarhed om, hvad det egentlig er, der foregår, når nu alle går så stille med dørene, både efterretningstjenesterne, men også dem, der bliver udsat for hackerangreb, som du fortalte om her? Jamen, en af de ting, vi forventer os en smule af på den front, det er, at EU barsler med et forslag til, at man skal lave national sikkerhedsstrategi, og en del af det betyder, at virksomhederne de skal lægge frem, hvis de opdager, at de har været udsat for sikkerhedsbrud. Og hvis EU kommer igennem med det forslag til lovgivning, så kan man sige, så kommer der mange flere cases frem til offentlighedens kendskab i fremtiden. Og det er måske i virkeligheden ikke det værste, der kan ske. I hvert fald vil jeg sige, for det i side, der opfordrer vi altid virksomhederne til, hvis de har været udsat for noget, der må betragtes som en kriminel handling, så kontakt, og det er spionage jo, så kontakt politiet. Fordi vi er nødt til at have nogen til at gå ind og gøre noget ved de her, der bedriver spionage af andre former for IT-kriminalitet. Ellers så kan det simpelthen... bliver det for nemt at være IT-kriminel. Altså, man kan tjene til sit livs udkomme alt for let, hvis virksomhederne de sidder på hænderne og ikke fortæller det her offentligt. Det tager vi lige en snak om bagefter, Henning, så jeg kan få nogle gode råd og supplere min beskedne public service-indtægt. Før vi går videre med spørgsmål, så tager vi det sidste deltager i panelet, Jakob Wieler fra telebranchen. Og du vil fortælle om noget af den logning og, lad os bare kalde det, overvågning, som jo allerede foregår her i Danmark og er foregået. Værsgo, Jan. Ja, tak skal du have. Og jeg synes egentlig, det er... Er der lyd på? Ja, der er lyd på. Du lyder ikke sindssygt godt, men du taler bare videre. Det har ikke noget med dig at gøre. Det okay. Har noget med radioen at gøre. Godt. Jamen, jeg synes, det er... er egentlig okay at spænde buen hårdt og få startet en debat og få skabt noget opmærksomhed om den her problematik, om hvad der egentlig bliver registreret om borgerne og hvem der har adgang til det. Og det er selvfølgelig vanskeligt at udlede, hvad er det egentlig NSA har adgang til. Men der er i hvert fald et område, hvor danske politikere selv har en kontrol over registreringen af danskerne og hvem der egentlig har adgang til de her data, der bliver registreret. Og det er det område, der handler om teleselskabernes logning og registrering af danske borgers digitale adfærd. Der er en logningsbekendtgørelse fra 2006, som fastsætter nogle regler om, hvad teleselskaberne skal logge af teleoplysninger. Det er oplysninger om, hvem der ringer til hvem, og hvem der sms'er til hvem, og hvornår kommunikationen har fundet sted, og hvor man fysisk har befundet sig henne, det vil sige nogle grafiske informationer også fra mobilnettene. Og så er det logning af internetoplysninger, IP-adresser, portnumre, tidsstempler osv. Og der har man jo ikke fra dansk side holdt sig tilbage i virkeligheden med,
med, hvad man vil have registreret, da man indførte de her regler her. Man er gået meget længere, end man har gjort i resten af Europa. Man har gået længere, end hvad EU-direktiverne egentlig foreskriver. Og i 2012, der registrerede vi 900 milliarder oplysninger om danske borgers digitale adfærd. Det er mere end 400 oplysninger per dansker hver eneste dag. Og stort set størstedelen af de her oplysninger er fuldstændig ubrugelige. Det er de oplysninger, der handler om internet, adfærd, internettrafikken. Og det er ikke bare noget, jeg siger, det er noget, som politiet selv har fortalt. Det er noget, Justitsministeriet har skrevet i en redegørelse til Folketingets retsudvalg. Så det er faktisk et faktum, at de bliver ikke brugt. Og jeg tror, man kunne fremlægge i en redegørelse til Folketinget et eksempel på, at de her internetoplysninger og registreringerne af borgernes internetadfærd faktisk blev brugt til noget. Og det var i en sag om et netbankindbrud. Og det er så kloge, vi er blevet på det. Men det, der for alvor for mig, synes jeg, er bekymrende, det er, at der ikke er blevet gennemført en evaluering af de her regler. De har været gældende siden 2007. Og på trods af, at der ligger den her meget klare dokumentation for, at langt størstedelen af registreringerne ikke bliver brugt, så har politikerne efter i 2010, der forsøgte man faktisk helt at droppe, at man skulle lave en evaluering af reglerne. Så har man udsat evalueringen i 2010, at man udsatte den igen i 2012 og i 2013. Der udsatte man også evalueringen til folketingsåret 2014-15. På trods af, at der var tale om nye regler, det var ret indgribende, hvad man ville registrere og overvåge af danskernes adfærd, og man var gået videre end hvad EU foreskrev. Og der synes jeg, at det mindste, man kan forlange af politikerne, som jo selv har indført de her regler, og det synes jeg, man skylder borgerne, det er at vurdere helt seriøst, om det faktisk er nødvendigt. Og det har man ikke fået gjort. Og det beder vi om fra teleselskabernes side, at politikerne de faktisk gør. Og det beder vi også om på vegne af vores kunder, som jo er dem, som bliver udsat for den her overvågning. Det andet spørgsmål, som kunne være relevant at tage op, det er, hvem har så adgang til de her data? Og det er selvfølgelig et meget relevant spørgsmål. Det var spørgsmål. I hvert fald mit næste spørgsmål. Det var, nu indsamler og logger I, men er det noget, alle mulige andre også har adgang til? For det synes som om, at der er ret fri indsamling, især fra NSA's side. Og det jeg kan sige fra teleselskabens side og internetudbyderens side i Danmark, det er, at der er kontrol med de her data. De bliver ikke udleveret til nogen, medmindre man kommer med en dommerkendelse. Så kan man få adgang til at bruge de her data, men der er altså en dommer bagved, som har vurderet, om reglerne er opfyldt for, at man kan få adgang til de her data. Og det er noget, vi holder ret strengt opsyn med, at det faktisk også forholder sig sådan. Fordi risikoen er jo, når data bliver indsamlet, og de ligger, og man ikke politisk forholder sig kritisk til, om det er noget, man skal bruge til noget, så er der måske nogen, der godt kan få gode idéer og kunne få lyst til at få adgang til de her data. Og der har vi da set eksempler på, at myndigheder har ønsket at få adgang til de her data, hvor vi har været ude i nogle slagsmål og sagt, det vil vi altså ikke udlevere. Men Jacob Wilder, en ting er jo, at de kommer og spørger, og så kan man tage stilling til, om man kan og må og vil udlevere eller ej. Men noget af det, som har været en del af afsløringen her i løbet af sommeren, er jo også, at NSA blandt andet har indbygget en del bagdøre i almindelige netværksudstyr. Hvor vi har jo også selv herhjemme sådan noget som GovCert, som sender maskiner op, som overvåger trafikken med henblik på at afsløre angreb osv. rundt omkring på myndigheder. Og vi har også via Twitter fået et spørgsmål om, hvad danske politikere for eksempel gør for at forhindre, at deres personlige apparater, computer, nettrafik, Gmail eller hvad hedder det, e-mail osv. bliver overvåget. I kan vel ikke garantere, siger jeg med far for at lægge dig over i munden, at de bagdøre eller andre adgang ind i systemet til de data ikke eksisterer, og at NSA eller andre har forholdsvis fri adgang? Nej, jeg tror, at vi ligesom jer er usikre på, hvad der egentlig foregår. Men det, som teleselskaberne selv har kontrol over i forhold til den her logning, der har jeg i hvert fald ikke kendskab til, at der er nogen bagdøre. Der er ikke nogen, der har snablet nede i de her data. Dem passer man på at udlevere kun til dem, der er bemyndiget til at få dem efter danske regler. Jacob Wilder, tak til dig. Jeg skal lige høre hurtigt, om der er nogen, der har korte opfølgende spørgsmål til Henning eller Jacob Wilder. For ellers så går vi videre til Kryptoskole 2. Der er mulighed for et enkelt hurtigt spørgsmål. Vi har et i salen dernede, og vores mikrofon er simpelthen ikke langt nok til dernede. Så du stiller kort, og så prøv at spørge. Den her overvågning, eller det her i forbindelse
at være, altså at være den samme, at de overvåger også fordi, at vi overvåger dem. Og hvorfor skal vi som privatpersoner overvåges på baggrund af, at de vil se os? Jeg prøver lige at oversætte spørgsmålet, ifald man ikke helt kunne høre det derude i radioen. Den korte version er, er det ikke okay, at de andre overvåger os, når vi overvåger dem? Er det sådan en okay opsummering, basalt set? Jeg ved ikke, om der er nogen, der vil svare på den. Nu bliver det stedet til dig, Henning Mortensen, DI. Jamen altså igen, jeg tror ikke, at vi kan sige, at vi har en forventning om, at kineserne overvåger os på den måde, at de er inde og sidde på backbone i Danmark, hvor de kan opsamle trafikken. Det tror jeg simpelthen ikke, de er i stand til. Jeg tror, at det, som kineserne har gjort, det er i hvert fald det, som Mandiant-rapporten, det er sådan en sikkerhedsvirksomhed, der analyserer forholdet mellem visse hackergrupper og den kinesiske regering. Det, som den rapport peger på, det er, at de bedriver målrettet industrispionage mod virksomheder i Vesten og målrettet politisk spionage mod aktører i den vestlige verden. Det foregår givetvis den anden vej også. Og Hans-Jørgen Bonnichsen har også en kommentar. Vi citerer, at vores straffelov, den siger klart og tydeligt, at spionage, det gælder alle nationer, uanset om det er kineser eller russer, eller det er amerikanerne, der rejser sig i en spionagesag, som går ind og krænker hemmeliggørelse af informationer, som vi skal bevare i Danmark. Jamen så er det klart, så er det fuldstændig ligegyldigt, hvem det er. Og mere når vi ikke i den her blog. Vi har en debatblog med hele panelet lige om lidt igen, hvor man kan sende spørgsmål herind via Twitter eller række sin hånd op, hvis man skulle være heldig nok til at være til stede her i salen. Og apropos salen, så lad os lige give vores to nyligt talende paneldeltager Jakob Wille og Henning Mortensen en hurtig hånd. Og vi haster videre til dig, Kramse. Kramse og Henrik Kramse er sikkerhedsekspert og netværksninja, tror jeg, du kalder dig selv. Hvis jeg som journalist nu skal sende e-mails, og jeg gerne vil undgå, at det kunne være min arbejdsgiver, det kunne være andre, det kunne være NSA, i det hele taget vil undgå, at nogen holder styr på, hvad jeg siger og taler med om andre via e-mail, hvad kan jeg så gøre? Jamen, så kan du bruge kryptering, som forvansker dine data, så der ikke er andre, der kan lytte med. Og de facto standarden for det på internettet, det er Pretty Good Privacy, eller også standardiseret som OpenPGP. Det er noget, som man kan bruge i generelle e-mailprogrammer på de almindelige platforme som Windows, Mac og Linux. Og der er der altså OpenPGP-programmer, der gør det nemt at kryptere. Man har simpelthen en lille checkmark, man sætter, og så har man en signeret mail, og et andet checkmark, så har man en krypteret mail. Den eneste ulempe er, at man lige skal udveksle nøgler først, men hvis det er tilstrækkeligt hemmeligt, jamen så er det vigtigt nok. Ja, for det er mit næste spørgsmål. Jeg har jo været i den her branche et stykke tid, og jeg oplever til nogle af de her konferencer, hvor der er mange undskyld udtryk og nørder, jamen de går meget op i det her med at give hinanden nøgler osv., men for almindelige mennesker, er det for besværligt det her med at bruge sikker e-mail? Jamen nu er vi jo alle sammen blevet tvunget til at bruge NemID, og sammenlignet med NemID, der er det her altså ingenting. Hvis man nu, som jeg, har prøvet at spørge sin IT-afdeling på arbejdspladsen om PGP og får en mail tilbage, siger, det kan vi ikke hjælpe dig med, men du kan selv stå det til, og i øvrigt, hvorfor har du behov for det? Den e-mail har jeg lige fået fra dig op i siden. Hvad kan man så gøre, hvis man nu vil gøre et eller andet hurtigt, hvor man bare gerne lige vil sikre sig, at en eller to e-mails i hvert fald ikke er sådan til at opsnappe? Jamen det, der er det gode ved PGP, det er, at det er baseret på, at man forvansker det og konverterer det til almindelig tekst. Og det betyder, at man kan simpelthen lave en hemmelig besked, copy-paste den ind i en almindelig mail, og den vil så komme sikkert igennem hele mailsystemet på internettet, og så kan man altså i den anden ende dekryptere det data og få hemmeligheden ud, uden at andre er indblandet i det. Så sikker e-mail, PGP og nøgler er vejen frem. Tak til dig, Henrik Kramshøj. Vi vender tilbage til dig lidt senere, og tilbage til Anders. Og så skal vi prøve i harddiskens oplysning til borgerne om overvågning, som jeg allerede nu kan sige slet ikke får afdækket alle de ting, som jeg havde håbet, vi ville få afdækket. Det er bare og bliver ved med at være mere kompliceret, og det er bestemt ikke for små børn, og selv ikke for radioværter, som troede, de vidste en masse i forvejen, det kan jeg godt afsløre. Så jeg har lyst til at åbne for en sådan lidt bredere paneldebat med et af de helt åbne spørgsmål. Er vi i Danmark truet af den her overvågning, og skal vi som ganske almindelige borgere være bekymrede over de afsløringer? Vi starter lidt blødt med det åbne spørgsmål, og så,
så kan vi altid grave dybere i detaljerne senere. Er der nogen, der vil sige, at vi ikke skal være bekymrede, for eksempel? Hans-Jørgen Bonnichsen. Altså som privatperson vil jeg da aldrig nogensinde være bekymret i forhold til den overvågning, der foregår. Som privatperson har jeg også muligheden for selv at bestemme, hvor transparent jeg vil være, hvad man skal vide om mig. Jeg kan bare være selektiv i forhold til at levere de informationer i forhold til de sociale medier. Og det er da helt afgørende, men, at man har... Men det er jo så ikke kun sociale medier, undskyld, jeg afbryder, men det er jo også alt muligt andet trafik, der bliver overvåget. Jamen, det er jo netop det, der er spørgsmålet. Fuldstændig. Vi skal lige være klar over, at sigtet er jo entydigt. Et, for det første, selvfølgelig at fremme amerikansk udenrigspolitik, når vi taler om NSA. Og sigtet er selvfølgelig også at være et yderværn i forhold til trusler mod USA og den vestlige verden. Så det fokus er selvfølgelig primært i øjeblikket, som er topprioriteten, det er selvfølgelig terrorisme. Og vi kommer ikke udenom, at NSA faktisk, også i dansk regi, faktisk kan medvirke til at forhindre, at vi har været udsat for det ultimative. Og det har man faktisk i 50 tilfælde, hvis man skal lytte til den nuværende chef, Keith Alexanders, ord omkring, hvilken betydning det også har positivt. Men så jeg mener ikke, at den almindelige borger overhovedet behøver frygt mere, end behøver en frygt den danske regering i forhold til logningsbestemmelsen. Men er det ikke den sædvanlige, altså hvis du ikke har gjort noget skidt, så behøver du ikke være bekymret over, at du bliver overvåget i hovedet og hale? Der hvor risikoen er, som vi fik ekspliceret her for nylig, det er det øjeblik, at de her kæmpemæssige databaser, som jo findes i USA, og som indiskutabelt indeholder en række også private informationer, det er tolkningen af den. Og tolkningen af den kan jo en gang imellem få den konsekvens, som skete her for nylig, at en dansk statsborger han bliver afvist, fordi han på et givet tidspunkt har fået et telefonnummer, som tilhørt en person, som er været under mistanke for terrorisme. Der ligger en risiko. Og det er en af de ting, jeg hele tiden har forsøgt på, og også fortælle i forhold til vores politikere og den danske befolkning, der skal man altså have nogle kontrolforanstaltninger ind. Der kan det ikke være NSA eller for den sags skyld PET, som i deres ekkorum går ind og siger, at sådan ser virkeligheden ud. Og derfor er det nødvendigt med en vis form for kontrol og en vis form for, at andre indover vurderer validiteten i informationen. Jakob Wilder, Televejens, du havde også en kommentar. Ja, altså jeg synes jo, at det farlige er, hvis man er ligeglad og ikke forholder sig til det. Og jeg synes jo i virkeligheden, at det er godt, at debatten bliver rejst, og at man eksempelvis over for politikerne holder dem fast på, at det, som private mennesker bliver udsat for af overvågning, det skal hele tiden vurderes, om det er proportionalt, om det giver værdi, sådan at man ikke bare læner sig tilbage og siger, så må udviklingen, eller så må overvågningen bare udvikle sig, men at man forholder sig kritisk til det, og at det ligger på et leje, så det giver mening i forhold til det, man jo ønsker at beskytte, og beskytte sig mod terrorangreb, beskytte sig mod grov kriminalitet. Og den debat er rigtig vigtig at få, og den synes jeg, at politikerne burde gå ind i og forholde sig til, for at sikre sig, at det ikke bare udvikler sig og griber om sig, men at man har en politisk kontrol med det. Så hvis jeg lige skal trulle i vores eget lille horn, så håber vi selvfølgelig med oplysning til borgerne om overvågning, at det bliver et OPO, altså et opråb til politikerne om overvågningen, når vi er færdige. Nu må vi se, om det nu lykkes. Henning Mortensen, Dansk Industri, du har også en kommentar. Ja, for virksomhedernes synspunkt, så kan man sige, at det er centralt at være opmærksom på det her. Fordi det, vi risikerer ved spionage fra udlandet, det er jo, at der er nogen, der tager de IP-rettigheder, som vi skal basere vores fremtid på. Altså den næste insulinopskrift, den næste generation antidepressive stoffer, nogle pumper, hvad ved jeg, termostater, nogle af de produkter, som vi har i dag herhjemme, og som har en global markedsandel. Og hvis det sker, jamen, så kommer vi til at tage væsentlige værdier i det her samfund, vi kommer til at tage en væsentlig mængde arbejdspladser. Så på den måde er det vigtigt, at virksomhederne hele tiden er oppe på beatet og beskytter sig mod dem, der kunne finde på at stjæle dem, enten det er spionage eller kriminelle grupper. Henrik Molke, du har med over i Kryptoskolen en lille kommentar også fra Henrik Kramshøj. Ja, Henrik Kramshøj herovre, og vil sige, at ja, du kan. Jamen, det er en bemærkning om, at når vi beskytter os mod overvågning, så beskytter vi os også mod kriminelle. Og der er jo en kæmpe, kæmpe masse af kriminelle, der netop tjener penge på det her og har deres levevej på det. Og når vi så beskytter os mod dem, så beskytter vi os også mod overvågning. Og hvis vi åbner op for at kunne overvåge, jamen, så åbner vi også op for misbrug fra kriminelle. Og selv blandt politistyrker, efterretningstjenester, NSA, der er der altså en vis procentdel kriminelle. Og desværre har sagerne jo vist, at de steder, hvor man samler høstakken, som ikke er en høstak, men er simpelthen en guldgruppe af private oplysninger, jamen der sker der et stort misbrug, og man kan i mange tilfælde ikke engang finde ud af, hvad der er blevet misbrugt, af hvem. Og det synes jeg er skræmmende, når vi taler om så meget overvågning.
Altså det, du siger, det er, at man også beskytter sig mod overvågning fra stater, når man tager de her forbehold. Må jeg lige springe over til Hans-Jørgen Bonningsen her og stille et spørgsmål? Du sagde det her med, at der i den her verden ikke er nogen venner, og det alt sammen er quid pro quo, som man kalder det, men det er en blanding af engelsk og latin. Hvad giver Danmark? Fordi det virker jo ikke som om, at vi har det store bidrag med, hvis der ikke er nogen, der har snablet ned i internettet her i Danmark. Altså, hvad kan vi bidrage med for at fordele i de her ting, som kan afværge blandt andet terrorangreb? Jamen, det er da klart, at i det øjeblik, man er samarbejdspartner, det er man i det felt, som hedder terrorisme. I det øjeblik, at vi får for eksempel en information herhjemme fra en kilde, en agent, som arbejder i et dansk miljø, som fortæller, at han har kendskab til en gruppe i øjeblikket, der er ved at planlægge terrorangreb mod Washington. Jamen, så er det da ganske givet, at vi selvfølgelig udleverer de informationer til behandling hos vores amerikanske kollega. Og så går vi også ud fra at vice versa, at vi selvfølgelig får, hvis det er noget, der retter sig mod Danmark. Det er det, samarbejde går på. Og der kan man samarbejde, men derfra så foregår det sig, at man så er venner, og man aldrig nogensinde bliver udsat for spionage fra deres side. Selvfølgelig gør man da det. De er jo interesseret i at skabe de fordele for det amerikanske samfund. Det kunne være, jeg tænkte på den kommende situation med hensyn til Grønland, som skal til at udvinde uran. Hvis de ikke følger med i, hvad det er uran, hvordan det bliver produceret, hvilke mængder, og hvem det bliver leveret til, jamen så vil jeg sige, så svigter de jo i princippet den opgave, som de har fået i forhold til de amerikanske interesser. Og sådan vil det også være for kinesere og russere. Jeg ved i øjeblikket fra kilder efterretningsvæsenet på kinesiske universiteter, årsopgaven er gå ind og forsøge på at krænke og intimidere og gå ind i et hemmeligt system i Vesteuropa, i den vestlige verden, og så bliver man vurderet derefter. Det er den vigtighed, jeg synes, man skal forholde sig til. Og der gælder det om, som dansk industri for lang tid siden har taget højde for. Det gjorde de allerede, da jeg var med til at skrive den første bog om industrispionage efter Echelon-afsløringerne. At man er bevidst om det der, tager sine forholdsregler, men også at man fra politikernes side er gået og kender den vigtige i stedet for at krybe i skjul. Henning Mortensen, du havde en kommentar også. Ja, det var ikke så bare en kommentar. Det var faktisk et opfølgende spørgsmål til dig, Bonningsen. Vil man gøre det samme i forhold til, hvis man fik en henvendelse fra den kinesiske efterretningstjeneste? Vil den danske efterretningstjeneste samarbejde med dem som den ene ting og som den anden ting? Tror du, at en henvendelse fra en amerikansk efterretningstjeneste omkring udlevering af noget IPR i Danmark, tror du, den ville blive besvaret positivt? Altså hvis det var et spørgsmål om terror, jamen, så er det da fuldstændig ligegyldigt, om det er kineser, eller det er russere, eller det er amerikanere. Der har jeg samarbejdet med samtlige partnere i forhold til terror, selvfølgelig. Mm. Hvad er IPR-delen? Hvad mener du med IPR? Tror du, at altså intellectual property rights, tror du, at hvis der kom spørgsmål fra for eksempel amerikanerne på sådan et område, tror du, vi ville svare på det? Ja, nu bryder jeg lige ind, fordi når der begynder at gå ophavsret og pirater i den, så går tingene altid helt galt. Så der vil jeg lige skære jer af her. Jeg vil sige, det ligger altså også uden for det ansvarsområde i sin tid forvaltet. Så. Henning Mortensen, et kort opklarende spørgsmål her. Ja. De danske politikere, har de været for dårligt informeret? Er det for sent? Altså, er I blevet overrasket over det her, eller har I følt jer klædt på? Altså, har I fået oplysninger og ligesom været klar? Er der brug for, at I får et input om de her ting, før at vi fortæller jer om det? Altså vi som journalister og pressen? Altså jeg vil sige, at vi har ikke vidst præcist de ting, som Snowden har hævdet, men vi har vidst, at der var den her overvågning. Det har vi vidst siden Echelon, og vi har i virkeligheden jo drøftet det her i mange år i dansk industri og forsøgt at gardere virksomhederne imod det. Der er flere danske virksomheder, der har beskyttet sig så ganske, ganske fornuftigt på nuværende tidspunkt, ikke på baggrund af Snowden-sagen, men på baggrund af tidligere sager, at deres IPR er helt og dels beskyttet. Så det er jo ikke noget, altså det her kommer ikke, altså beklager mig at tage lidt af dramatikken ud af det, men det kommer ikke som en kæmpe stor overraskelse for dansk industri. Men det kommer givetvis som en overraskelse for mange såkaldt almindelige mennesker, og jeg har da oplevet en reaktion, og det er også en af grundene til, at vi forsøger at lave lidt oplysning her, af resignation. Altså at man tænker, okay, men det hele er også lige meget alt, hvad jeg laver selv, hvor jeg er henne, hvad jeg gør med min telefon, bliver overvåget alligevel og logget, ikke bare amerikaner, med alt muligt andre. Skal vi bare lægge os ned? Jakob Wilder, du har indblik i den tekniske side af sagen. Er det så slemt, og skal vi lægge os ned og acceptere sådan af det? Nej, selvfølgelig skal vi ikke lægge os ned. Jeg synes, man skal forlange, at politikerne, især på de dele, hvor de selv har kontrollen over, hvad det er for en overvågning, der egentlig sker, at de forholder sig til det og vurderer, om det er nødvendigt, er det proportionalt, det vi udsætter borgerne for. Og jeg synes, i den konkrete sag med den her logningsbekendtgørelse, hvor der ligger så klar dokumentation for, at det ikke bliver brugt, at det ikke skaber nogen værdi for politiet, det siger de selv, der synes jeg, at det er dybt kritisabelt, at man ikke
for længst har sagt, fint nok, så lukker vi den registrering ned, og så må vi på et senere tidspunkt finde ud af, når EU har gennemført deres evalueringer af de her regler, om det er noget, man skulle indføre igen. Men jeg synes, det er uansvarligt bare at fortsætte det, selvom det er så åbenlyst, at det ikke giver nogen værdi. Tak til dig, Jacob Viller. Jeg ved ikke, om Henrik Moltke, du har et opklarende spørgsmål. Vi nærmer os med hastige skridt en radioavis, så det skal være det sidste. Ved du hvad, det er et helt kort spørgsmål, som alligevel er svært at svare på kort, men jeg vil våge chancen. Det er jo kommet frem, at en af de ting, som amerikanerne har arbejdet på, er at undergrave de protokoller, altså de teknologier, som grundlæggende behersker, hvordan man kommunikerer på internettet. Sådan fremadrettet, hvad kan I gøre for at sikre jer mod, at der alle sammen, telebranchen, Dansk Industri og i øvrigt politi og efterretningsvæsen, mod at der ikke er tilsyneladende særlig mange veje, man kan kommunikere længere, hvor der ikke er en risiko? Er der behov for ny teknologi, mere udvikling, eller hvad skal der gøres? Ja, og det skal være meget, meget, meget kort. Vi har et halvt minut til at svare, jeg er bange for at beklage. Man kan komme et langt stykke hen ad vejen med ny teknologi ved at designe sikkerhed ind i den måde, som man laver sine systemer på. Man kan også komme et stykke hen ad vejen ved at bruge en sikker, stærk kryptering. Det var et forbilledeligt kort svar, må jeg øvrigt så for egen regning bare anbefale brugen af skrivemaskiner og kuglepinde og papir. Det er svært at fjerne overvåge den slags. Vi når ikke mere i dag. Tusind tak, fordi I kom, og lad os lige give panelet og vores kryptoskole en hånd, som vi desværre ikke nåede at vende tilbage til, men tak, den er kramshøj alligevel. Hans-Jørgen Bonnichsen, Henning Mortensen og Jacob Viller, Sebastian Gerning og Henrik Kramshøj, og det var Henrik Moltke og Anders Høgh Nissen her i studiet. Programmet var Harddisken. Vi forsøgte at lave oplysning til borgerne om overvågning. Jeg synes, det gik godt, Anders. Tak skal du have, og i lige måde. Og tak til publikum herinde i salen. Tak til lytterne derude. Find mere om os på dr.dk/harddisk eller skriv til os på harddisken@dr.dk. Vi vender tilbage i næste uge, fredag kl. 14.03 og med genudsendelse søndag kl. 15.03. Jeg hedder som sagt Anders Høgh Nissen. Tak for denne gang. Det blev i dag besluttet, at 6 kirker i Københavns Stift skal lukkes. Der har været stor debat om, hvilke kirker det skulle være, og ikke mindst om, hvem der skulle træffe den endelige afgørelse. Det endte med at blive kulturministeren. Men kirkeminister Manu Sareen siger nu, at tiden er inde til at få klare retningslinjer i den slags sager. Vi skal have klare retningslinjer, fordi i dag så er der ikke nogen retningslinjer overhovedet. Og det er der ingen, der har tjent med. Derfor så er vi nødsaget til at få nogle rammer for, hvordan man tager en kirke ud af drift i fremtiden. Manu Sareen vil ikke sige, hvordan det skal være i fremtiden. Men det kan jo blive sådan noget med, hvordan skal de forskellige kriterier være? Hvad er det, der egentlig skal til for at tage en kirke ud af drift? Hvem skal have kompetencen? Hvem skal tage beslutningen? Alle de ting har vi ikke i dag. Det skal vi have i fremtiden. Og spørgsmålet er så, hvad de lukkede kirker skal bruges til? Og der skal man jo ind og vurdere, hvad skal der ske med de kirker? Og der er forskellige muligheder. Skal de tages ud af drift? Skal de bevares? Skal de bruges til noget andet? Det er det, vi skal bruge retningslinjerne til. Men vi står over for omkring 200 kirker, som vi allerede kan se nu, bør vurderes. USA og Ruslands udenrigsminister siger, at de har ført vellykkede drøftelser i Genève om Syrien, og at en dato for en syrisk fredskonference måske snart kan fastsættes. Men meget afhænger af de kommende timer og dage, siger den amerikanske udenrigsminister John Kerry på en pressekonference efter samtalerne med sin russiske kollega Sergej Lavrov og FN's særlige udsending til Syrien, Lakhdar Brahimi.